Hej, Bo. Hej, Jens. Hvad, Bo, har du hørt om, at de unge ikke stemmer til kommunalvalget? Hvad? Det er da utroligt. Ved de slet ikke meget påvirket dem selv og deres kommune? Ja, det er skørt. Jeg tror ikke, de unge ved sådan noget som, at de støtter det offentlige transport og skolebørnene. Det kan kommunalvalget jo påvirke. Ja, så kommer de sgu selv til at betale, de unge. Eller... Ja, når de først finder ud af, at det er penge, det gælder, så skal de sgu nok komme ud og stemme, fordi penge interesserer de sig i hvert fald for. Ja, også deres offentlige transport kan jo gå ud i det mindre landsby, og så vil de sgu nok blive kede af det. Ja, og de unges haller kunne jo opleve større, flyttet til de større byer. Ja, det er sgu mærkeligt, jeg tror, men de unge er sgu helt tot med det der motion og fitness. Ja, og sport for den sags skyld. Men det er jo nok for damernes skyld, hvis du forstår sådan en lille en. Ja, men det værste, det er sgu nok, at de brokker sig så meget over, at det hele ikke er godt nok. Så kunne de måske lige starte med at stemme først, og så brokke sig bagefter. Ja, det er utroligt. Nå, men så må vi jo lige huske de unge på, hvornår det næste kommunalvalg er. Og så ved de, hvad de går glip af.